Brug. Ole er midt. Og ja, livet er godt. Lun luft kommer fra det store vindue, der står på klem. Ole hører en summelyd. En anden flue er kommet ind i Oles køkken. Den går lige forbi Ole. Den siger ikke hej. Fluen har mange farver og striber. Den har lange følehorn. Hele dens krop skinner som metal. Den står midt i Oles mad. Den har nok været på en lang rejse. Du må gerne spise, siger Ole. Men det er ikke mad. Ole tager en elastik ud af hånden på den. Ole får et slag af en hård knyttet hånd. Han vakler væk. Ole har tårer i øjnene. Først tænker han på hævn, men han vælger at gøre noget godt, og han vil hjælpe den fremmede. Ole viser alle de gode ting, der er i køkkenet. Han viser, hvordan man skal bruge dem. Det går vist meget godt. Om natten kan Ole ikke sove. Den nye flue laver sager lyde, så lyser den. Lydene kommer fra vinger og rumpe. Det lyder som musik. Den nye flue danser, og Ole tramper. Man kan vel godt kalde det en fest. Den nye flue stopper. Ole får en gave. En pind fra haven. Øh, tak. Næste morgen er der stille. Vinduet står stadig på klem. Ole løber derhen. Den nye flue er væk. Ole er alene i sit køkken igen. Han sætter sig. Alting er meget nemmere nu. Men han keder sig lidt.